Jeg hedder Maja. Man kommer både ud og ser, hvordan en dag ude på universitetet er sådan undervisningsmæssigt, men vi holder også en masse andre arrangementer. For eksempel i aften er der noget quiz og aftensmad og så videre ude på et streetfoodsted, så der er rig mulighed for os bare at komme til at snakke med en masse andre og blive lidt klogere på, nå, du vil gerne læse jura, hvorfor vil du gerne det? Så kunne det være, at man også kunne møde nogle andre uddannelser, end lige den, man er taget afsted til. Jeg hedder Louis. Jeg kom ud, og så ellers mærke atmosfæren. Det tror jeg helt sikkert var det fedeste, fordi selve det der med undervisning, man har en idé om det, og man har selvfølgelig også prøvet en masse undervisning før på gymnasier og folkeskoler og potentielt efterskoler og højskoler, ikke? Men det var mere atmosfæren, som jeg ville ud og mærke, end det var selve undervisningen. Jeg hedder Katrine. Jeg var helt alene herude, men det var der mange andre, der også var. Så man lærte hurtigt nogle andre at kende, og man følte sig heller ikke helt alene. Mit navn det er Tim. Det er generelt en rigtig god måde at få afklaret på, hvad det er, man gerne vil. For mig der betød det, at i hvert fald jeg kunne krydse en af de steder af, så jeg havde mindre at skulle vælge imellem, for det er meget at stå med på det tidspunkt. Jeg hedder Mona. Man skal ikke gøre noget på baggrund af andre. Du skal gøre det på baggrund af dig selv. Og hvis man så også finder den, som lige pludselig bare klikker for en, og det lyder faktisk fedt, så ved man, hvad det er, man ligesom skal have kvalifikationer for at komme dertil. Lige meget man er i tvivl eller ej, så skal man gøre det. En spildchance, for man finder ud af noget lige meget hvad. Jeg vil bare opfordre dem til at tage et smil på læben og så gå til det med åbne arme og sørge for at få så meget ud af dagene, man er her som overhovedet muligt, fordi man lærer virkelig meget. Og jeg synes ikke, man skal være bange for at komme til at være helt alene, fordi alle tager afsted med den følelse, og alle skal nok finde ud af at sagt lidt.